Jeg skal demonstrere støtteteknik, som er en vigtig basal færdighed for alle jordmøder, for at minimalisere rifter hos kvinden og ubehag, og i hvert fald at undgå grad 3 og 4 rupturer. Der er fire ting at tænke på i forbindelse med det. Det første er kommunikation, det vil sige, hvordan man vejleder kvinden undervejs, hvornår hun skal trykke, hvornår hun skal puste, hvornår hun ikke skal gøre noget. Nummer to, visualisering af perineum. Det er vigtigt at se, hvordan perineum opfører sig, når hovedet krones. Man bør tænke risikofaktorer hos kvinden. Man bør tænke, skal man lægge epistomi eller ej. Og man bør kunne se, hvordan hovedet fødes. Nummer tre er den rent praktiske støtning, hvordan man holder hænderne. Og der er princippet, at man støtter pæreum med sin dominante hånd, altså vanligvis sin højre hånd, og man bremser hovedsfart med sin venstre hånd. Punkt nummer 4 er forlysning af skuldre. Og der skal man tænke, at man skal følge fødselskanalens halvkreds, sådan at når fremre skuldre er synlige under symfysen, så skal barnet løftes op over i en halvkredsformet bue. Og der er der to forskellige metoder, man kan bruge. Jeg skal vise begge to.